Hej sammen. I dag så vil jeg vise jer, hvordan man kommer ind på Minecraft Pocket Edition Realms, altså online multiplayer. Så det man gør, det er altså nu demonstrerer jeg. Ej, luk nu røven, stol. Så det her, det er til iOS. Så det skal gøre, at jeg skal gå ind på den her hjemmeside. realms.pocketmind.net. Hvor I skal ikke skrive www, fordi så virker det ikke. Bare realms.pocketmind.net. Og det skal nok stå ned i beskrivelsen. Og så, og du behøver sikkert jailbreak eller noget fancy, eller rooting, så går du ind og trykker på den her iOS, selvom jeg er på en Android. Så skal du installere den her profil. Og den er der ikke noget virus på. Kalder det at komme på iOS. Mindre du jailbreak. Og så, den her kode nede i bunden, det er simpelthen, at du skal copy den, og så paste det. Man får en kode, forskellige koder hver gang. Og så kopierer du den, og så går du ind i dit wifi, din iPad, og så trykker på den der blå pil, og så, ikke også, så prøv at se, den her DNS-adresse, den skal du slette, og så skifte den ud med den der, du har downloadet fra PocketMine hjemmesiden. Og så når du paster den, så skal du bare logge ind med din Mojang account på Minecraft. Det behøver sikkert, at du har betalt for. Og så kan du faktisk spille online. Der er lige noget med, for eksempel når man kommer ind første gang, så er der sådan en lille server, man kan join, og så failer den så. Det gør den på alle. Og så siger den, could not connect server, og så det. Og så bliver det så sendt tilbage, og der kan du se alle serverne indenunder Realms. Og det kan godt være, at nogle gange så glemmer den lige til at logge ind, men sådan det. Og jeg skal bare lige, fordi det er stadig ved at blive testet det her. Det er beta, så det er ikke officielt udgivet. Det er også derfor, at alle ikke bare kan lave sådan en server, der tildeler et x antal server. Og der kan være alt fra 10 til 100, der kan join. Og når nu og det er primært sådan noget Hunger Games, Survival Games. Altså, og det bugger helt vildt. Det går bare, at der er skrevet plugins og en mulig ting, men ja, du kan prøve at gå ind selv. Og så må jeg have det godt til at ses igen. Syre! Bedre, hvad skal man have det godt snart? I stedet for high five. Nej, det gør snart. Ved jeg lige, hvad jeg mener med det, men farvel.